Hallo? Jeg håber, vi kan høre mig. Ja, jeg skal så oversætte de her adjektiver og lave min opgave. Så det starter jeg bare med at gøre. Ja, yes. Rapido, det betyder hurtig, og det bøjes med A-femininum, og når det gøres det, så står der, hvad er det nu, rapida, så for rapido. Og i flertal bøjes det som rapidos i maskulinum og rapidas i femininum. Og peligroso betyder farlig, og i femininum er det peligrosa, og i flertal er det peligrosos, eller peligrosas i femininum. Ja, og emocionante, det betyder spændende, og det betyder, hvad hedder det nu, og det bøjes ikke med A, hvad hedder det nu, i femininum. Og i flertal er det så emocionantes, og grande det betyder stor, og det er i samme form i femininum, og i flertal er det grandes, og ruidoso, det betyder larmende, og i femininum er det ruidosa, og i flertal er det ruidosos og ruidosas. Og alegre, det betyder glad, og det er det samme i femininum, og i flertal er det alegres. Og estresante, det betyder stressende, og det er også samme form i femininum, og i flertal er det estresantes med S til sidst. Ja. Undskyld. Tak for. Ja. Og så vil jeg nu være oversætte nogle ord her, som er celebrar, det betyder at fejre, og correr, det betyder at løbe, og dessert, det betyder at sige, og empezar, det betyder at begynde, og festejar, det betyder at feste eller at fejre. Og terminar, det betyder så at slutte, og tirar, det betyder at kaste. Ja, og ja, og så i præsens, hvor jeg skal bøje det kert og empezar, det er så, hvad hedder det nu, yo digo, du dices, él dice, og så nosotros decimos, og vosotros decís, og ellos dicen, og det er så bare, jeg siger, du siger, han siger, vi siger, I siger, de siger. Og i empezar i presens, det er yo empiezo, tú empiezas, él empieza, nosotros empezamos, vosotros empezáis, og ellos empiezan. Og det er jeg begynder, du begynder, han begynder, vi begynder, I begynder, de begynder. Ja, ja. Og så vil jeg bøje nogle konjunktioner, som er que, det betyder så at, og jeg er ret sikker på, at det også kan betyde hvad, hvis jeg ikke tager fejl. Og porque, det er fordi, det betyder fordi, og aunque, det betyder selvom, og aunque, det kan betyde da, eller eftersom, tror jeg, hvis jeg ikke tager fejl. Og si, det betyder hvis, og i, det betyder og det betyder eller. Ja. Og udvidet nutid på dansk, det dannes med verbet start i nutid, plus grundium, og grundium dannes ved, at man tilføjer ando til AR-verber, og iendo til ER og IR. Og så for eksempel estoy celebrando betyder, at jeg er ved at fejre, som er i perfektum. Og hvad er det nu? Estoy, og så har jeg et andet eksempel, hvor der står estoy corriendo, og det betyder, at jeg er ved at løbe. Og perfektum på spansk, det dannes ved nu med, at verbet er haber i nutid, plus at du har en kort tillægsform, og det dannes med ardo til AR-verber, og ido til ER og IR-verber. Så for eksempel, celebrado betyder, jeg har fejret, eller corrido betyder, jeg har løbet. Ja, ja, det var det. Tak for din tid.